Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps Dinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til Paps Dinenser, Danmarks eneste podcast dedikeret udelukkende til brætspil og moderne kortspil. Produceret i samarbejde med papskriver.dk. Mit navn er Christian Bach Petersen, og i dag skal Paps Dinenser dykke ned i en særlig spildesigner. Og det har jeg fornøjelsen at gøre sammen med Peter Brix. Hej. Og Morten Greis. Hej. Men først skal jeg lige høre. Noget spændende, hvis man kun er to. Hvad er det sidste, Peter har haft på bordet som to player? Det sidste to-personerspil, jeg har haft på bordet, det er det, der hedder Patchwork af Uwe Rosenberg, som er sådan en fin lille to-personerspil om at lave et kludetæppe. Det lyder selv, meget dumt. Peter, du sælger det ikke godt nok. Det er ikke et fint lille spil. Et super godt spil om at lave kludetæpper. Det er det virkelig. Det er virkelig, virkelig et tight designet lille spil. Det tager 2 minutter at forklare, og det tager, hvad, et kvarter, 20 minutter at spille. Og så snart du er færdig med at spille det, så vil du spille det igen. Ja. Jeg har også spillet det, og der er en grund til, at det lige for tiden topper det Board Game Geeks liste over bedste abstracts. Altså bedste abstrakte spil. Altså, udover det spil, det handler jo om kludetækker. Og det er jo så selv et ret charmerende tema, og det er jo for Uwe, og Uwe kan vi jo godt lide, for han har jo lavet både Bonanza og Agricola for eksempel, så... Morten, har du haft noget på bordet? Hvis ikke noget af Uwe, så er nogle andre. Lad os se, Uwe har fået lov at stå lidt på reolen. Jeg har også Patchwork stående, men det er ikke det, der senest har været på bordet. Det har derimod Star Realms. Og Star Realms har jeg nævnt før, men denne gang, så er der Star Realms Colony Wars. Det er 2 år til det. Og kan du lige ridse op, altså Star Realms er lynhurtig side deckbuilding rumkrig. Hvilke tilføjelser gør Colonies? Colonies er reelt set bare en 2 år. Det vil sige, helt nyt til rumskibe, helt nyt til rumstationer, og så battler man løs med de samme, helt samme regler som før, og den kan også splittes fuldstændig ind i dit eksisterende Star Realm, så du får et større stak kort at trække fra. Og så er der alligevel nogle twists i det af en art. De har sådan strukket lidt i rammerne for spillet, det vil sige, at de store rumskibe, der er nogen, der er blevet lidt større, og der er mange, der er sådan blevet lidt mindre, eller lidt billigere, og ret seje på nye måder. Og så er der en det er lidt svært at sætte fingeren på præcis, hvad det er, men der er en anden dynamik i spillet, hvor man lige pludselig ligger ind med langt flere ressourcer, end man er vant til, og skal nu til at balancere med en helt anden, meget tight form for deckbuilding, fordi at man kan... Nu risikerer faktisk at købe for mange kort ind i sit dæk. I det almindelige Star Realms, der køber man som regel 1-2 store fede kort, hvis man er heldig. Og her, der kan man lige pludselig komme op og købe en 3-4 fede kort i en tur. Og bare for at til sin gru opdage, at man har for mange kort i sit dæk, til man faktisk kan begynde at få dem op igen. Fordi der simpelthen kommer for meget ind og drukner en seje kort i andre gode kort. Og derved bliver man tvunget til at tænke sin deck construction anderledes og trashe, det vil sige fjerne kort ud af dækket igen, meget mere aggressivt end man normalt gør, og rumstationer fylder også på en lidt anderledes måde, fordi der er 2 typer rumstationer, der er dem man skal skyde ned, som ligger som et skjold foran ens modspiller, eller så kan man ikke få lov at angribe dem, og så er der dem, som man kan få lov at flyve forbi, man skal ikke skyde dem ned, men som her nogle gange er så potente, så man simpelthen er nødt til at sætte ressourcer af til at få dem skudt ned hurtigt, for simpelthen ikke at forære modspilleren en sejr ved at sidde og skjule nogle rumstationer lige for snuden af en. Og det gør faktisk Colony Wars til en ret ny oplevelse, og lige så fed egentlig som det klassiske Star Realms. Jeg glæder mig helt vildt meget til at få min egen kopi af det. Den er bestilt, den er vist bare ikke lige landet endnu, og det er rigtig ærgerligt over for at holde nu op, hvor jeg elsker Star Realms. Jamen, det kommer I til at underholde med. Det eneste, jeg meget at prøve i virkeligheden, det er at kombinere de 2 sæt. Men vi har været lidt flittigt nede i, vi har købt 2 eksemplarer af Colony Wars. Et, som vi har blandet ind i standardsættet, og et, vi spiller for sig. Det er som talt af en sand fanboy. Det er sådan, det skal være. Men jeg har sådan, altså Star Realms er også det, der er min yndlingsspil, fordi det er et af de spil, hvor jeg til dato er ubesejret. Det taler nok mest om, at jeg ikke har spillet det så mange gange, men stadigvæk, det der er... Ja, altså, jeg hører en udfordring, god Christian. vi må se, om I kan rykke mig rundt i det, Peter. Ja.
Altså, Morten lige er tanden bedre, så det kan være, det er ham, du skal starte. Ja, det også. Så sender jeg min kone efter dig sted for, fordi hun er godt nok hård i det spil her også. Okay, fedt. jeg har spillet, hvad hedder det, Seven Wonders Duel. Det, som jo er sådan fantastisk, at man kan koge sådan et det, som jeg har spillet som et 7-personers megaspil, ikke? Hvor man sidder 7 mennesker rundt om et bord, og du har sådan set kun interaction med dem, der sidder til højre og venstre for dig, og det er så klemt ned i sådan en fin lille æske og pakke, så man kan spille 2 mennesker på en halv time. Jeg fik så til gengæld rimelig læsterlige klø, men jeg er villig til at tage det op igen. Jeg synes, det fungerede rigtig godt. Det var også et af dem, som var sådan rigtig hyped efter spil, hvis jeg ikke husker meget galt. Det er ikke helt forkert. Det er blevet taget rigtig godt imod, og det er meget populært. Og det er også lige kommet på dansk nu. Så nu er engelske regler ikke længere en undskyldning for at holde sig fra det her sådan, fine lydspil. Okay, jamen bestemt anbefalet herfra. Og jeg er sikker på, er der en artikel om det på Papskubber? Pas. Jeg kan ikke huske, om Papskubber har nået at skrive om den endnu, men... Men det må der gøres noget ved. Det kommer der helt sikkert. Yes. Nå. Men Morten, jeg har lovet, at vi skulle dykke ned i en specifik designer, som er lidt af et unikum. Men Morten, kan du ikke starte med at hjælpe mig? Hvordan er det, du mener, man skal udtale hans navn? Ja, yeah. Jeg synes, eller nu vil jeg jo gøre vold på et sprog, jeg ikke selv mestrer, og kalde ham Vlada Hrvatil. Vlada Hrvatil. Hrvatil, ja. Ja, altså den der CH, der er i starten, mener jeg skal udtale som et KR nemlig. Og men det mener jeg, du har nogenlunde ret i, Morten. Og så det bliver noget med Vlada Hrvatil. Men det er lidt en tunge basker, det her. Det er det. Og sådan er nogen, han spiller jo også. Altså, han står bag en række sådan moderne brætspilsklassikere, kan man vel næsten sige. Han har 7 spil i top 100 på Board Game Geek. Det ved jeg ikke, om der er så mange andre brætspilsdesignere, der kan være med på. Min egen favorit, som Vlada har lavet, det er Galaxy Trucker. Et helt fantastisk, kaotisk spil, hvor man flikker rumskib sammen med gaffatape og tarvlige lodninger, og så sender dem på rumfart, hvor de så bliver plukket ned af pirater og overfaldet af smuglere, og gang på gang på gang ramler ind i modbydelige meteorstorme. Jeg synes, det er et helt fantastisk spil. Det kan jeg kun give dig ret i. Ja, altså jeg synes, det er charmerende, særligt den første del, jeg er glad for. Jeg synes, jeg er ikke så vild med... Jeg vil godt forstå, at man skal teste rumskibene til sidst og se dem blive skudt ned af meteorer og andet. Men jeg er ikke helt vild med den del af det. Jeg synes den, helt klart, det med at sidde og bygge på, stressende på tid med de andre spillere, det er skønt. Ja, fordi man har jo sådan en skabelon for et rumskib. Og så ude midt på bordet, der ligger man et bjerg af rumskibsdele med bunden i vejret. Og så på tid, så sidder man og kigger på de her små dele en af gangen, og vælger så, om de skal smides ned i en skabelon. Om det så er motorer, eller lastrum, eller skjolde, eller laser og kabiner til besætning. Og problemet er, at man glemmer jo altid lige præcis de dele, man så får brug for, når man skal afsted. Og det er jo et spil, som... Altså, det er jo nådesløst. Når først du kommer bagud i rumkapløbet, så får du bare tæv. Mm. Så er det dig, der skal tage alle piraterne og alle meteorerne og det hele. Men for mig så er det altså... Det er ikke så meget det her med at vinde. Det er mere rejsen igennem det her spil. Og se, hvordan ens rumskib bliver plukket i sænk. Og hvordan ens andre kammeraters rumskib bliver plukket i sænk. Altså, fordi der er næsten altid en, der løber ret stort med sejren. Men turen derhen, den synes jeg er fabelagtig. Ja, og det er nok noget af det, der man sådan skal medregne netop i spil som Galaxy Trucker. Det er netop det der kaos, der gør, at man skal ikke spille det, altså satse på et alt for tungt taktisk spil. Fordi så skal man snart over i sådan noget som Mage Knight eller Tashkalar, hvis det skal være den der sådan tunge, nu skal vi spille meget taktisk strategisk og sådan noget ting. Ja. Der synes jeg netop, at Galaxy Trucker er det her sådan lejende kaos i stedet for. Ja. Men det synes jeg egentlig... Ja, undskyld. Ja, og det synes jeg et eller andet sted, en sjov ting ved Vladas spil er, at man går fra sådan det ene yderpunkt til det andet i hans, når man kigger på hans designs. Ja, det er sjovt, fordi en af mine faste brætspilskammerater, han havde lånt mit Galaxy Trucker med hjem til jul til sin brætspillende familie, og tænkte, fordi han er også en, han kan sagtens sidde og more sig med, at delene de flyver til højre og venstre, og rumpiraterne raider hans rumskib. Man havde haft det med hjem til sin sådan ret gamende, sådan seriøst gamende storbror.
Og han havde stået helt af på det her. Han kunne slet ikke holde ud. Han synes, det var så urimeligt, ikke? Også fordi, altså, hvis man spiller det med rookies, ikke? Første gang, man spiller det, der får man høvl, ikke? Fordi man glemmer endnu mere, end man gør det, når man har spillet det flere gange. Så de havde prøvet at spille det 2 gange i løbet af julen, og de var ikke noget mere end en halv runde ind, så havde de stoppet det. Men det kunne være, at han så i stedet for skulle have kastet sig over Dunedain og Mage Knight, som jo er Vladars topscorer på Board Game Geek. Det ligger nummer 7, så vidt jeg husker. Det er ikke rigtigt. Through the Ages ligger nummer 5. For helvede. Og er faktisk det højeste. Han er en board game superstar, ham Vladar. Nå, men lad os gribe fat i Mage Knight alligevel. Ja, fordi hvad er det for et spil? Godt. Mage Knight er titelmæssigt lidt forvirrende, fordi der er et andet spil, der også hedder Mage Knight, som var sådan et figur Hero Clicks-spil. Og så tog de universet og lavede et helt nyt spil over det, og det kan være lidt forvirrende. Men Mage Knight er et spil, som din ven aldeles ikke skulle have sendt med hjem til sin retspillende familie og introduceret for. Fordi de havde fået det på bordet, og så var de gået døde i det og havde hadet brætspil de næste par dage. Mage Knight er et helt fantastisk, meget tungt, meget krævende spil, hvor man sidder 1-4 spillere, der har hver sin troldmandsridder, der er spillets titel. Det vil sige, man har man kan smide nogle spil, så man kan slå monstre ihjel, og så går man ud over den her bane, som bliver bygget, mens man spiller. Man har sådan nogle terrænplader, man ligger i forlængelse af hinanden, så går der skove og bjerge og inge op, og der er små landsbyer, troldmandstårne, der er orker, der er goblinger, der er hekser og sådan nogle ting, og dem kommer rundt og slår ihjel. Sådan en helt klassisk fantasy-strategi-ting. Det, der gør spillet interessant, er, hvad skal jeg sige, mekanikkerne bagved det. Altså temaet med at gå rundt som eventyr, så ting ihjel og samle skatte op og så videre, det er kendt fra så mange spil. Det er, hvad skal jeg sige, maskinen bagved, som gør det. Det kom jo lige ud, da alle var i gang med at lave deckbuilding-spil, og det har også en deckbuilding mekanik i sig, men i modsætning til Star Realms eller Dominion Ascension, som er deckbuilding spil, fordi at hele spillet er drevet af deckbuilding mekanikken, så er Mage Knight et strategispil, der bruger, hvor deckbuilding er et delelement, fordi der er rigtig mange andre ting. Så det vil sige, at man driver sin troldmand, eller han bevæger ham rundt på brættet ved at spille kort fra hånden af. De kort kan man så sammensætte ved at besøge troldmandstårnet og købe en spil, og så ryger den spil ind i en stik. Eller man kan banke nogle orker, blive sejere, og derved få nogle nye skildkort, som ryger ind i en stik. Så man har et element af deckbuilding, men det er slet ikke i samme tempo som deckbuilding-spillene. Men egentlig er det sådan et standard fantasy-ting. Det er bare udfordring i at spille det, som er spændende, fordi at man skal virkelig time sine ressourcer og spille sin kort virkelig, virkelig optimalt. Alle kortene har sådan 2 forskellige effekter, en standard og en powered, så man, den powered version, der skal man spænde af nogle trøjdomsmaner, så man kan få forskellige måder, og hvad der sådan lige tilgængeligt i starten af hver runde er variabelt via nogle terninger, man ruller for at se, hvilke ligger der til random, og hvilke kan erhverve som krystaller og derfor gemme til senere runder, hvilke skills har jeg, både som kort, men også nogle særlige skillbrikker, hvilke tropper har jeg erhvervet mig, som er nogle andre kort, som aldrig kommer ind i et stik, men ligger foran en, er sådan et helt væld af udfordringer, og samtidig med, så er det jo altid en tilfældig bane, man udforsker, og runderne, eller når man går rundt på banen, så er der forskellige typer af mini-quests, når man går ind i en labyrint, eller ned i en dungeon og ser, hvor der er monstre. Og der er virkelig en dag på dag af ting og sager, man kan gøre. For eksempel spillets ture alternerer sådan, at hver anden runde er dag, hver anden er nat. Og det påvirker for eksempel alle formularerne, fordi alle spils har en dag- og en nat-funktion. Og manaen skifter også form, om det er dag og nat. Der er sådan en hel masse ting, og selvfølgelig er hver troldmands karakter, man spiller, forskellige. Der er simpelthen bare smidt så mange forskellige små tweaks, elementer, ting og sager ind i det her enorme spil, som gør, at det er krævende, det er udfordrende, det er spændende at spille, og det er forbistret tungt, og har en forfærdelig regelbog. Ja, du kan faktisk ikke spille spillet, efter du har læst regelbogen, som jeg husker det. Jeg har selv haft det på et tidspunkt. Og jeg husker den der oplevelse af at sidde med regelbogen, gå i gang med at læse, blive færdig med regelbogen og tænkt, jeg har ligesom nogle spørgsmål her. Men det er så fordi, der skal du gå i gang med scenariebogen, hvor de sidste regler står forklaret i. Fordi, omtrent. Ja, det er mere eller mindre rigtigt, det du siger. Tutorialen der har nemlig nogle
gennemgår reglerne sådan på en pædagogisk manier. Det vil sige, at man starter med tutorialen og bare følger den, og så siger man, okay, så trækker man nyt terrænbræk, og så kommer man til klostret, og så siger den, klostret fungerer sådan her, så kan man spille klostret-sektionen. Og på den måde, så bliver man ligesom gradvist, trinvist introduceret til de mange forskellige elementer, de mange forskellige regler, der er i spillet. Det, der så er problemet er, når man så går i gang med at spille standardspillet, man tænker, hvordan er det nu, de klostre fungerer? Så er det, man tænker, jeg så de op i regelbogen, og der er ikke et afsnit om klostre. Fordi, der skal du så huske, klostre var jo kapitel 3 i tutorialen, så du er nødt til at sidde med tutorialen og regelbogen, og sidde på skift og slå op i begge bøger for at kontrollere ting. Det er jo skængerne skørt, fordi så vidt jeg husker, så er så har Galaxy Trucker har en rigtig, rigtig fin og let uoverskuelig og meget sådan pædagogisk regelbog, som både med sådan lidt humor og lidt flavor og lidt godt med eksempler, guider en igennem det her vanvittige rumkapløb. Men det her, det lyder jo helt skørt. Det er det også. Det er fuldstændig skørt. Og så har de jo den her sådan pædagogisk med, at så har vi lavet nogle referencekort. Men der er kun ét sæt referencekort, så det vil sige, at du er hele tiden nødt til at sidde og give stakken af referencekort frem og tilbage mellem spillerne. Åh, mand. Det lyder en lille smule ligesom min hvide val, som jeg har liggende inde i mit skab, der hedder Tannhäuser. Som jeg først startede med at udgive et spil, hvor reglerne var rimelig ringe. Så udgav de et nyt sæt regler. Og grundlæggende, så kan man faktisk kun spille det, hvis man enten har to sæt regler, eller endnu bedre, sådan nogle dyre udstyrskort. Fordi ellers så skal man hele tiden sidde og slå de der udstyrsting op i regelbogen. Og de udstyrskort, de er selvfølgelig solgt for længst. Og i dag, hvis man skal hente dem på eBay, så koster de mere end spillet. Ja tak. Det var noget af det første, jeg købte til mit tandhøjser. Det var udstyrskortene, og de var så umulige at få fat i, fordi at Fantasy Flight Price havde aldrig genoptrykt dem. Nej, det er simpelthen så dumt. Fordi det er jo et fint og flot spil, men grænsende til uspilligt uden dem. Eps. Nå, men Hvis vi lige skal runde det der med reglerne til Mage Knight af, der findes en fantastisk podcast, der hedder How to Play Podcast. Og en anden fantastisk podcast. Ja, og det de ligesom gør, det er, at de gennemgår regler til spil. Reglerne til Mage Knight gennemgår de på en time og 22 minutter. Hvis vi skal tage et andet spil, de har gennemgået, som Ticket to Ride, det klarer de på 14 minutter. Altså, der er virkelig mange regler til Mage Knight. Ja. Det er også derfor, for eksempel Mage Knight er jo fra 1 til 4 spillere, og man kan se forskellige typer scenarier og alt muligt. Men jeg spiller det presset aldrig med mere end to. Altså, i alt som et tomandsspil, simpelthen fordi, at det er så krævende, at ventetiden mellem, altså downtime mellem spillerne, bliver simpelthen for lang, hvis man er mere end to, synes jeg. Men tydeligvis, når man kommer i bund og med det hele, så er et fantastisk spil. Ja, absolut. Og så er det jo her, Vlada, han viser sin fantastiske bredde, fordi Peter, du har spillet en masse spil, som man kan forklare på 5 minutter og spille på 20 eller sådan noget den stil. Ja, lige præcis. Fordi ja, Vlada, han udgiver ligesom tre kategorier af spil. Han udgiver nogle meget fjollede, temaet er fjollet spil, som Galaxy Trucker og Dungeon Lords, som også er sådan et virkelig hyggeligt og sjovt Eurogame. Så udgiver han de her meget tunge spil, som Mage Knight og Through the Ages og sådan noget. Og så udgiver han sådan nogle fuldstændig helt lette familiespil. Vi har tidligere været op og vende i vores juleepisode, snakket vi om Codenames, som er et helt fantastisk ordlegespil, som der forresten lige er kommet på dansk. Det lovede vi, at vi ville nævne, når det gjorde i vores juleepisode, og det er det altså kommet nu. Ja. Jeg tror, man kan gå ind og læse mere om det på Papskubber, hvis man vil introduceres til det her rigtig fine, som det kan også spilles for hele familien. Ja, lige præcis. Så har han udgivet en udgave af Tegn og Gæt, der hedder Pictomania. Og så har han udgivet, hvad jeg nok synes er et af hans dårligste spil overhovedet. I hvert fald dem, jeg har prøvet, som hedder Bunny Bunny Moose Moose. Altså kanin, elstyr. Det venter bare på en oversættelse. Meget mundret. og det her spil, det er et partygame, som ligesom går ud på, at der er en spiller, som er jæger. Han er ude i skoven, og der er nogle bestemte dyr, han gerne vil skyde. Alle de andre spillere skal så med håndtegn ligesom op. Man tager hænderne op på siden af ens ansigt.
Og så skal man sådan sidde og lave forskellige tegn med, jamen hvis jeg tager to fingre op, så er jeg en kanin, men hvis jeg tager hele hånden op, så er jeg et elstyr, og nogle elstyr har et gevir, der vender opad, og et, der vender nedad, så skal man sørge for at vende den ene hånd nedad, og jeg har spillet det to gange. Det er ikke et godt spil. Jeg kommer aldrig nogensinde til at spille dem igen de to gange. Jeg har kastet min kopi så langt væk, jeg overhovedet kunne komme til det. Virkelig ikke et godt spil. Hvad er der galt med det? Jeg mener, altså, det lyder da enormt charmerende at sidde og kaste håndtegn. Altså, hænder op og kaste håndtegn og sådan nogle ting. Gør man det i skjul, eller er det sådan, skal vi koordinere vores bøvede håndtegn? Jeg sidder for øvrigt og kaster dem lige nu. Bare sådan. Nej, der ligger sådan nogle kort på bordet foran dig, hvor du ligesom løber igennem. Jeg har svært med at forklare, hvorfor det er. Jeg er nødt til at ringe mig selv ind ude fra regissørrummet, Peter. Din kopi af Bunny Bunny Moose Moose, den står på hylden her hos mig. Det er rigtigt. Hjemme hos vores producer Bo står min gamle kopi af Bunny Bunny Moose Moose. Den er god. Det er helt vildt forfærdeligt. Ja. Kan du forklare, hvorfor det er så dårligt, Bo? Jo, altså det er jo sådan en remse. Jægeren sidder og skal vende nogle kort til sådan en remse. Nu kan jeg ikke engang huske, men det ville være sådan børnerimsagtigt, hvor man sidder og vender nogle kort til en bestemt sådan rytme, sådan en slaggang i digtet, eller sådan en lille rytmerim. Og det går på, at når du ved, i skoven går, bla bla bla, skal du ikke. Altså, sådan noget løg. Og mens man sidder og vender dem, der er det så, hvad for nogle dyr er det, jægeren er på jagt efter. Og der sidder, der gælder det så om ikke at have den håndkonfiguration, som jægeren han er ude på at skyde, og du ved ikke, hvornår jægeren han stopper sit rim. Så det vil sige, han lige pludselig siger det bang, og så, du ved, sidder alle, du ved, sådan lidt. Stoledans. Stoledans. Det er det, ja, præcis, stoledans. Du har bare ikke lyst til at være ham, der står med den ene finger op i næsen, og den anden og to øje op bag hovedet, når jægeren så skyder. Og i teorien burde det jo sådan set være fint nok, men flaske vodka eller et eller andet, men jeg har ikke fundet publikummet til det, må jeg sige. Okay. Og det er også det, jeg ikke har. Og det, jeg huskede det som, at jeg havde ikke smidt det ud, men jeg beklager, Bo. Det har du tændt set også. Det du har bare smidt det over til mig. Men der har vi også i virkeligheden et af Vladas andre sjove træk, det der med at tage et eller andet klassisk spilting, og så lave et helt avanceret eller andet spil over det. Altså, han har også gjort det med sten, saks, papir og med dam, som han jo også har taget og lige pludselig bygget et helt spil op over. Og her har han jo bare taget stoledej eller noget, der sådan ligner derhen, og det lyder også lidt som Uga Buga og sådan nogle ting, som han så har bygget et spil op over. Morten, her der bliver du nødt til at nævne dit absolut mest unikke Vlader-spil. Sten, staks, papir-versionen, som du nævnte for os, inden vi startede her. Det lyder, det er for vildt. Det her, det er spillet. Det er niche-spillet. Ja, det er det. Det er, nu skal jeg forsøge at udtale det, fordi det er lidt kringet. Men Carmen Brænde Papir, som er sten, saks, våben. Det findes kun på tjekkisk og på ungarsk. Så det er ikke så let at få fat i, og det er meget gammelt nu. Det har nogle år på banen, men det lykkedes mig nu at få fat i en engelsksproget regelbog, så nu kan jeg faktisk komme til at spille det. Fordi det er sådan et strategispil, middelalderligt strategispil, hvor hver spiller bygger sådan en lille middelalderkongerige op og skal bekrige de andre spillere undervejs, og så bruger man en form for sten, saks, papir mekanik undervejs i spillet. Og jeg glæder mig ret meget til at komme til at prøve det, fordi det er altså en speciel størrelse. Vi håber, det er bedre end Vladars version af Stoledans. Ja. Men Peter, nu nævnte du Codenames og den rædsel, der er Bunny Bunny Moose Moose. Han laver vel også nogle hæderlige spil i den der lette udgave? Jo, altså helt sikkert. Altså, Codenames er jo helt fantastisk. Og så har han udgivet et spil, som jeg selv er rigtig glad for, der hedder Travel Blog. Temaet i spillet er sådan lidt fjollet. Man er backpackers, som der tager ud for at lave en travel blog hver især. Og så får man en eller anden besked fra ens, man har sådan et eller andet firma, man ligesom får penge for at lave den her blog om. Så får man at vide, jamen, du skal rejse fra Danmark til Østrig, for eksempel. Og så vælger man, så har man sådan en stak af kort foran, så vælger, hvilke lande man vil rejse igennem for at komme derhen til. Og der gælder det så til sidst om at have så mange penge til over, så du vil gerne lave en så billig rejse som muligt.
hele tricket er, at du har ikke et kort, så du kan ikke se, hvor landene ligger henne. Så det er sådan et geografi-quiz-spil, basalt set. Brættet i det er to sider, så der er Europa på den ene side og USA på den anden side, så man ligesom kan vælge, hvor man bedst finder rundt henne. Og så kommer der sådan nogle forskellige missioner, du skal rejse herfra hertil, og så er spillet ligesom delt op i tre faser, hvor der så sådan løbende kommer flere og flere regler på. For eksempel i anden fase, så begynder du at skulle betale bøder, hvis du tager en kedelig rejse, det vil sige, hvis du tager fra Danmark til Sverige, de nabolande, det er piskedeligt. Så det er en dårlig idé, at du skriver blog om, hvordan rejsen var at komme derfra dertil og sådan nogle ting. Det er et rigtig, rigtig fint lille familiespil. Jeg har spillet det med min jeg hiver altid det her op af lommen, men med min svigermor som eksempel på spil, som hele familien kan spille. Jeg holder rigtig meget af det. Det er et rigtig fint lille familiespil. Det er faktisk rated dårligere på Board Game Geek end Bunny Bunny Mus Mus, og det sidder jeg og bliver lidt bitter over. Lidt mavesur nu, hvor jeg sidder. men det er så, hvad det er. Men det er så et af de spil, der er svære at få fat i. Det er, som I husker, så er det nemlig udgået nu, så hvad der er. Så det er ikke sådan lige til at støve op. Du kan godt være heldig at finde eksemplar hister her, men det er ikke så lidt tilgængeligt på markedet, modsætning til de fleste af de andre spil, vi lige har nævnt. Sten, saks, våben, undtaget, den er heller ikke der. Ja, fordi man kan... Mindre du bruger i Tjekkiet eller Ungarn. Ja, fordi for eksempel, hvad hedder det, Galaxy Trucker er jo kommet i et væld af udvidet, så det er en ret omfattende æske i sig selv, men den har han jo bare spyttet nye udgaver ud til, altså. Og Mage Knight er blevet genudgivet 7 gange, altså genoptrykning, det er helt vildt. Ja, præcis, og har en stor udvidelse og to små. Særligt den første, Legions, er helt fantastisk. Den virkelig beriger spillet på en god måde. Cool. Vi er også lige forbi et af de andre tunge, fordi jeg har flere gange kigget på det, der hedder Tash Kalahar, som også er Vlada. Og hver eneste gang, så tænker jeg, det lyder fedt. Det er sådan en sej æske. Og så går jeg ind og læser på det, så synes jeg simpelthen, det lyder så kedeligt. Men Morten, du har spillet det, ikke? Er det noget ved? Og hvad er det? Jeg har spillet nogle gange, det. Og det er et spil, jeg har lidt ambivalent med, fordi at det ser kedeligt ud, det er urimeligt dyrt, hvad skal man sige, sådan antallet, altså indholdet i forhold til, altså hvad skal jeg sige, mængden af pap, man får osv., der spillet, synes jeg faktisk, mærkeligt dyrt i det. Hvis det derimod for selve gameplayet, så er det en anden snak. Og det er for 2-4 spillere, men jeg synes umiddelbart kun, at det er rigtig godt som 2-spillerspil. Med alt det forbehold sagt, så er det et avanceret dark på en rigtig sjov måde, der har en form for mønstergenkendelse, som man bruger til at smide sine spells med. Det vil sige, at de to spillere, ideelt set to spillere, man kan være op til 4, skiftes til at sætte brikker ind på brættet, nærmest i en dam-lignende struktur, hvor man også kan hoppe rundt med, flytte rundt med sine brikker. Men det essentielle i spillet er at få positioneret sine dam-brikker, sådan at de står i et bestemt mønster, så man så har matcher et af de kort, man har på sin hånd. For i det øjeblik må man spille det kort ned, og det åbner op for at sætte bedre brikker i spillet, nogle helte og sådan nogle ting. Og det åbner op for, at man må smide tage kortets effekt. Det vil sige, hvis man kan sætte sine brikker i det kanonformede mønster, så må man så at sige skyde alle fjendtlige brikker, der så at sige står foran det, der er ens løb. Og på den måde er der sådan nogle ret sjove effekter, som er på besynderlig vis bundet ind i temaet. En af de andre er sådan en fugl, og hvis man kan ramme den fugl i en struktur, jamen, så kommer der igen en flyvende effekt ind i spillet, hvor en brik så at sige hopper rundt, og så en række brikker og andre brikker ud af spillet. Så det er sådan et besynderligt avanceret form for dam. Hvis dam nu var et spændende spil, så ville det være Tash Kalahar. Og deri synes jeg faktisk, det er ret spændende. Og et sjovt hovedbrud, fordi at man skal lige stænde den der mønster igen, kan sige, hvis jeg kan danne den her kort, men hvis jeg nu husker at dreje kortet, ikke? Fordi at det er jo, altså, det er jo frit for, om brækkerne står vandret, lodret osv., bare de står i den rigtige position, så man skal til lige pludselig tænke lidt mere rumligt, end man måske er vant til. Og det giver sådan en sjov hovedbrudsudfordring, samtidig med at man jo prøver at udmanøvrere sine modspillere. Det er, igen, og det lyder igen, som om han har taget et eller andet, man kender, man har set før, som måske har været lidt kedeligt, og så givet det et virkelig spøjst twist. Jeps. Det kan godt være, at jeg skulle prøve at give det et skud mere, eller i hvert fald lige få det prøvet, inden jeg går ud og lægger de der lidt mange penge. Fordi ja, hans store kasser, de er lidt dyre. Jeg mindes, at Galaxy Truck er ret dyrt, og Mage Knight er også en... Price størrelse.
sige, at de to, der kan jeg forstå det, fordi når jeg åbner Mage Knight, bunker af pap, altså masser af terrænplader, fine malede plastikfigurer, tonsvis af plastikbrikker osv. Derimod så, og sådan har jeg det også med Galaxy Trucker igen, tonsvis af papbrikker, så alt det der, det er der, der er noget, altså man kan føle, hvad skal jeg sige, at man får noget for pengene, bare ved at løfte op i æsken, og det gør man ikke med Tashkalar, jeg ved ikke rigtig hvorfor. Heldigvis, altså hvis man synes, de her lyder spændende, så er de jo heldigvis stadigvæk til også at finde i det modsætning til, til Travel Block og til Stensaks våben. Så de her, så er de stadig til at opstøve os. Cool. Nå, men skal vi så ikke sige, at vi er ved at nå til den her ende af denne episode af Popsnenser, hvor vi har snakket om Vlada, og så skal jeg lige have hjælp igen. Hratil. Under normal omstændighed, der ville Christian have fået lov til at runde udsendelsen af her. Men jeg kunne ikke lige dybe mig for at klippe mig selv ind. For tidligere på året, der gæstede Vlada København i forbindelse med Nordic Game Jam, og der havde Peter Brix og jeg glæden, æren af at sidde i et dommerpanel sammen med ham. Og jeg kunne naturligvis ikke lige dybe mig for at stikke en mikrofon op i ansigtet på ham og spørge præcis, hvordan udtaler du dit navn. Så lad os lige høre det fra hans egen mund. Hello, my name is Vlada Hvakil, and you are listening to Pabstinenser. Ikke et øje tørt. Tilbage til Christian. Et unikt bekendtskab på brætspilscenen, og jeg tænker, at vi fremover kommer til at måske dykke ned i nogle flere spildesignere, som vi ligesom kommer til at vende, og hvis du har et godt forslag til, hvem det kunne være, så er du altid velkommen til at sende dem ind til papsnenser@papskubber.dk. På papskubber.dk, der kan du også finde links til den her episode, andre episoder, og flere spil af Vlada Hvakil. Det var alt for denne gang. Sammen med mig i Papsnenser-bunkeren sad Morten Greis og Peter Brix. Papsnenser er produceret af Bo Jørgensen og Christian Beckmann. Jeg hedder Christian Bak Petersen, og på vegne af Papsnenser ønsker jeg held og lykke med at få spillet nogle spil af Vlada Hvakil. Det er et interessant bekendtskab.